Hej YouTube. Hvad så YouTube? Og i dag vil vi spille noget, Nogle random spil på Y8. som vi finder. Har du nogensinde prøvet det spil, der hedder AZ? AZ. AZ. Klik. Sådan der. Maximer 2 player. What the fuck? Du får se, hvad det er, når vi går i gang med at spille. Cool. Sådan der. Og så, Er rød. ja. Og så det her spil, det går pretty much ud på, at der er en masse ting rundt på mappen, og så gælder det om at overleve, fordi at den anden den kan skyde efter dig. Og så... Nej! Kan vi kun fyre en af gangen? Ja. Nej! Og vi spiller først, der får 20 point. Og der er sgu langt. Ja, langt. Tag den! Nej! Det er sygt! Perfekt at dræbe dig selv, det kan man godt. Jeg skal have en missil der. Og dø! Nope. Nope. Yes. Win. Hacker. Oh, what the fuck? Så. Nej, jeg tror, at den kom til dig. Nej, 3-3. Fuck. Yeah! Det er en snipe. Get død, altså. Jeg hader machine gun. Den er pisselendig. Jeg vil have missil. Det er min der. Og jeg er rød. Mathias og Jakob på den her. Lol. Nej! Og man kan se, hvor mange point Hvad gør det der? får du ikke at vide. Man kan se, hvor mange point vi har nede i bunden. Den grønne kamptank, det er mig, og den røde, det er Mathias. Du er bare dårlig. Det kan godt være, at vi ikke taler så meget i det her, men det her, det er ikke sådan et talespil. Det er mere sådan et spil, hvor man bare sidder og stener og spiller. Den var på rød. Er du kæft? Og vi skal nok spille andre spil herinde på YouTube også. Du døde også selv. Ja, men du er også accepteret. Motorvej. Okay. Nu skal du fandme også det. Og det er stadig først til 20. Kører vi. Så kører vi. God. Please work.
Hvor er det klamt? Land. So yeah, I guess it's, what can I say? There's nothing like the rush of hunting people down and killing them. I mean, my heart's beating, my hands are shaking, but I'm still shooting, I'm still getting the headshots. It's like, boom, headshot, boom, headshot, I'm still getting the fucking like, boom, headshot, boom, headshot, boom, headshot, I'm still getting the fucking like, boom, headshot. Fuck, vi retarderer. Men det skal siges, at mig og Anne, vi sidder lige nu ved siden af hinanden ved hans computer og spiller det her. Jamen, du elsker rygter, ikke? Jeg sad fast i muren. Hej, Anne. Ui. Ui! Ui! Jeg går! Nå! Du skal løbe! Jeg skal løbe! Please, lad være! Missil, stop! Jeg sværger, jeg kommer god. Du kommer bare, du kommer bare. Jeg kommer god. Okay. That was so close. One shot. Bitch you won't. Jeg kan til de her moment, jeg lige laver her. Moment? Jeg ved ikke, hvilken moment det er, du prøver at lave, men... Nej. Begge to går mig efter dig. Jeg kommer god. Og hvis I godt vil spille det her spil selv, så er det det, der hedder ASS. Og det hedder ikke mere, det hedder bare ASS. Fordi hvis der er noget, der står ASS, hvor det ligner det her, og der står noget mere tekst, så er det sådan noget, hvor du kan skyde 5 gange, men tingene spawner meget langsommere. Og inden han er ved at lave et comeback her, det må vi lige snipe ham. Jeg er fuck til det her. Du skulle lige så overpower, altså. Jeg kan ikke vinde. Dyret her. Fuck! Laser OP. Nej. Tag! Du er så heldig! Jeg er ikke heldig her. Det sagde hun også i går. Oh my god! 11-12. Det er sådan nogle, hvor man bare skal... Det er bare, hvem skyder først. Så laser. Så skal jeg være med fjenden der sted. Nej. Ui, skal jeg sige. Tag den! Nej! Tag den selv. No, you take it! Tag den selv. Jeg bakkede lige bare. Nope. Nope. Upsi. Upsi! Upsi. Så. Okay, jeg laver comeback. Nu vil jeg lave comeback. Bakke. Bup. Whoops! Godt comeback. Det skal lige sige, at man kun skyde én gang, medmindre at man har de der ting der, som spawner omkring.
jeg væk af. Fuck, havde jeg sådan en? Det er slet. Jeg ved ikke glemt. Jeg glemte, jeg havde skrevet noget. Jeg tror, jeg stod lidt. Et eller andet, altså. Bye bye. Okay, det var dog hyggeligt af mig, det der. Okay, jeg skal have 5 point. Jeg fyrte den bare. You spin me right round, baby, right round. Jakob. Nej! Så kører du bare forbi mig. Fuck dig! For helvede! Det var sådan, Jakob. Fuck. Nej! Han fører lige til sidst. Nej! De var sådan, du. Kommer det ud? Det gør jeg ikke. Helvede, ender det kommer til at vinde det her lort. Kom her. Se hvad jeg har, Jakob. Se hvad jeg har, Jakob. Lad være. Kom nu. Nej. Helvede. Satan i helvede. Kør. Kom nu, jeg vil gerne vinde det her. Må du ikke? Glad. Okay, så længe han ikke har fået point. Jeg kom begyndt at synge sang. Jakob! Nej, musik! Nej! Kæft, din mor. Net! Oh my god! Det kan være, jeg er heldig. Nej, lige til sidst. What the? Ja, jeg skal nok finde. Og det her, det var den episode af Random Games på Y8. Ja, Og vi vil selvfølgelig spille nogle flere spil, også nogle, hvor vi spiller sammen og sådan noget. Så vi ses YouTube. Ses.